Shit. Hvad så? Hvad siger statusen? Status. Inde. Er du inde, Trine? Næsten inde. Trine, prøv lige at sige... Hvad så? Hvad så? Hvad godt? Hvad er det? Så sidder du godt. Nej, nok ikke, det sidder rundt. Det er skide godt, det Jeg der. er bange. 2. Ej, 3. 4. Nå, vi går nu, gør vi ikke? Du skal lægge dine ben rundt, når du kommer op, eller kan den ikke komme rundt. Ligesom når du laver baglænder. Det er så tager jeg. 3, okay. 5. Ej, Benjamin, skal du ikke prøve? Jeg skal da ikke komme Det var derind. Simon Winsten.